Vanille. Der er lige to. Så prøv lige at vanille. Ja, så prøv at... Er vi klar? Ja, prøv. Negativ på. Positiv. Med det samme på. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Du skal huske kun som korte. Okay. Hvad fanden kan det skyldes? Kort. Stop. Ja. Så prøv at vente. Jeg tror ikke, den her kommer igen. Er den løs? Ja. Prøv lige igen. Er du klar, Brian? Ja, nu filmer den. Prøv. Stop. Stop. Der kommer gnist derovre nu. Ja. Okay, vi ændrer lige det der. Så... Og vent lige. Jeg skal lige se, hvor min negativ er. Er du klar? Ja. Negativ bliver sat på. Ja. Hold på, godt på, ikke? Ja, ja. Yes. Sådan så den har den er virkelig steady på, ikke? Og hurtigt klik. Hurtigt klik på. Nej, så prøv at holde den fra de to på. Stop. Jeg har forgømt det her. Vi laver lige en. Endnu en lige. Den kører. Nu har du... Ja, det vinder ikke. Negativ på. Yes. Positiv. Ingenting. Sådan en fed film. Yes, fedt. En fed film, hvor du finder ting. Stop, stop. Solen gør det der nu. Stop. Der er koselig lige der sted. Ja. Drejede den? Ja, den gør. Skal vi starte? Ja, men du skal prøve, kan du sætte den ind fra siden? Ja. Den skal sådan ligesom her ind. Ind på. Okay. Ja, tak. Jeg prøver at stoppe. Stop. Okay. Filmer du? Ja, den er det. Fuck, hvor svært. Den er i gang. Nej. Brugte vi det sidste strøm? Det er løgn, ikke? Prøv lige igen. Så var der ikke flere starter aims på den? Det er kraftigt med løgn. Prøv lige at stille over lige. Ja, ja, ja. Har du lukket på musikkerne? Ja, ja. Prøv at køre det nu, ikke? Der er ikke nogen bolde på der. Ja. Fiser ud, der er været masser. Ja, det må være dem. Jeg fjerner dem. Hvad er den kører? Døden der. Åh, oh, ja. Stop. Jeg synes også, den dufter lidt. De er blevet rigtig varme nu. Er det? Ja. Op med mine hænder. Det ser også ud som om, der var sådan en gnist imellem, eller sådan en glød imellem ledningen og... Det tror jeg ikke. Jeg tror, den er for... For ukomprimeret. Ja, den mangler lige lidt, fordi der kommer luft ud her, og der kommer luft ud herover. Den nye bold til den nye skrue, har vi den? Det er den, der ligger oven på toppen af der. Er det den der? Ja. Det. Okay, vi starter. Så vent lige. Ja, prøv. Negativ på, positiv. Så kører vi. Nej. Okay.
kommer lidt herover. Det er bedre. Det er sgu ikke lidt røgjagt. Åh. Oh. Ja, tak. Stop. Ja, okay. Spændende. Et pøf. Et pøf. Nu har vi fået to. Yes. Negativ på. Ja. Positive. Kom så, E.T.S. Kom så, E.T. Kom så, E.T. Skal I have den helt rigtige stille? Det kræver med den magnet. Hvad? Magneten ligger ind med det. Nej, ikke lige. Kom så. Den driller bare batteriet. Stop. Skal vi give en lysrød dieselstart ind? Sprøg igen. Jeg er bange for det der, det springer. Det springer. Uden blitz. Det er meget mørkt. Ja, kom. Ja. Det er nok, det smelter. Er den ved at dø helt derovre? Ja. Okay, prøv at stoppe det. Nu ser jeg bare ud også. Okay. Kom ind. Ja. Nej, hvor er det vigtigt. Sådan der. Jeg kommer op og kører lidt. Jamen, der er ikke vandkylen på. Nå, for fanden. Ja!